Pænt goddag, jeg hedder Louise. Jeg går også under navnet Twerk Queen. Hvis I ikke har set den her del af mig før, så har I muligvis set den her del. I dag får I lidt af det hele, fordi når man twerker, så er det ikke kun numsen, der ryster. Okay? Der er også alle mulige andre ting, der ryster, når man twerker. Og det er ikke fordi, det er sådan noget, det er okay, det må det godt. Det er fordi, det er det, det skal. Okay? Så hvis vi lige kan aftale, hvis flæsket flæsker, så har I gjort det rigtigt. For det er nu, vi skal twerke. Så nu skal vi tage vores hoftepop og vores bounce og sætte det sammen i det, jeg sådan plejer at kalde en røvsymfoni. Det der er for musik!